Hej Magnus. Tak fordi du vil være med i dag. Det er mig, der takker. Hvordan er virksomhederne i Køge? Fra mit synspunkt, så er de blevet attraktive, og det er det, vi skal sætte fokus på. Det skal være attraktivt at have den virksomhed i Køge, og vi skal have udviklet, så der kommer flere virksomheder. Altså, ja, det skal være fedt at have en virksomhed i Køge. Hvordan har bandemiljøet i Køge udviklet sig? Det er lidt negativt. Altså, der er kommet ekstremt mange bander i Køge her over de sidste 10-20 år, og det er et stort problem, fordi der er kommet sådan lidt mange unge ser det som værende lidt sejt at være med i banderne, og det må det endelig ikke være. Hvad så med resten af ungdommen i Køge? Der synes jeg, vi skal få lavet nogle sådan attraktive miljøer at være i, nogle haller, fodboldbaner, så man kan gå ud og spille noget fodbold, spille noget street basket, alle sådan nogle ting, ligesom der er lavet i København, hvor der også er lavet sådan hvor vi kan gå ud og kunstneriske områder, hvor vi kan gå ud og male og udfolde sig. Så der synes jeg, man skal lave nogle gode områder for ikke børn og heller ikke de voksne, men sådan middelgruppen der. Vi ved, at I har et projekt om et superhospital. Hvordan skal sundhedssektoren i Køge se ud? Vi skal have styrket den primære sundhedssektor, og det er jo også det supersygehus, der kommer ud. Det synes partiet Venstre og mig som politiker, at det er rigtig, rigtig positivt for det, fordi det skaber vækst. Der kommer folk flytter hertil, læger flytter hertil, og der kommer arbejdspladser, så det er super positivt. Hvad er planen for jeres budget? Hvad vil I bruge penge på? Blandt andet det supersygehus, der skal jo lægges ekstremt mange penge i det, da det jo er et supersygehus, det er jo kæmpestort. Både det, så skal vi have bygget en jernbane fra København til Ringsted, som går igennem Køge, sådan supertog, det er nemt for pendlerne at komme til København. Og det ved også, at det bliver en mere attraktiv by for os pendlerne, så der også skal være boliger til. Hvis du bliver valgt som borgmester, hvad vil du så udrette? Overordnet ved ud af det, at Køge bliver en attraktiv by, blandt andet for pendlerne, som jeg har sagt. Altså det skal være en andet. Hvis der er en børnefamilie i København, så er det ikke sjovt at bo derinde, fordi de kan ikke løbe ud på gaden og lege. Og det skal det være i Køge, der skal man kunne stole på, at der ikke kommer nogen biler, der kører hurtigt på gaderne, sådan så at børn kan komme ud på gaderne og lege. Altså der skal være et andet miljø end i København, men det skal stadig være attraktivt, som København også er, men også noget andet. Fede parker, ingen kriminalitet, der skal være tryghed for børnefamilierne, og det skal være et dejligt sted at være, attraktivt sted. Har du en sidste ting, du vil sige til Køges borgere? Jeg vil jo selvfølgelig opfordre Køges borgere til at stemme på partiet Venstre, fordi at jeg jo sidder som politiker på Venstre, og synes, at den politik, vi fører, det er det, der kan føre Køge videre som by. Så tak, fordi du vil være med. Det er mig, der takker.